Turen går til Falster. Læringsmålene med turen er, at vi skal kunne udfordres fysisk og mentalt, og vi skal opnå at arbejde løsningsorienteret i forhold til samarbejde, orientering og praktisk teknisk. De sekundære mål er, at vi skal stifte bekendtskab med og opnå viden om bueskydning, i samarbejde med andre studerende planlægge angrebsstrategier og forsvarsstrategier. Vi skal også presses ved at have hovedet under formodentlig koldere vand, end hvad vi er vant til. Der er afgang fra København Hovedbanegård kl. 11.42, og vi ankommer til Nykøbing Falster station kl. 13.08. Prisen med wildcard er 86 kroner, og uden wildcard så bliver det 171 kroner. Vi skal bo og overnatte ved Shelterplads Ovenstrup Skov, og her det vil være vores base på hele turen. Der er 2 sheltere med plads til ca. 6-8 mand, og derudover så skal vi have 3 telte med. Grupperne kan I se nedenunder. Der er 1, 2 og 3 grupper. Derudover så har vi 2 medhold. Yes. Maden den skal laves over en trangia, over bål eller i en jordovn. Der er indkøbsmulighed cirka 5 km fra vores base, så derfor er det ikke nødvendigt, at vi medbringer mad hjemmefra. Onsdag, når vi ankommer til Nykøbing Falster station, så cykler vi cirka 10 km op til Ovenstrup Skov. Og så kan I se cykelruten her. Ved ankomst til Shelterplads Ovenstrup Skov, der sættes der telte op. Og cirka kl. 16, der vil der være et orienteringsløb arrangeret af os. Kl. 17.30, der begynder madhold 1 at lave aftensmad. Efter aftensmaden, der er der fri leg. Torsdag morgen, der vil der være morgenmad kl. 8, og det sørger man selv for i sine grupper. Efter morgenmaden, der cykler vi cirka 20 km hen til et paintballsted, hvor vi skal lege en anden form for paintball, som foregår med bue og pil. Prisen for det i 2 timer er 150 kroner. Hvis I klikker ind på linket her, så kan I se videoen inde på YouTube. Alle skal medbringe madpakke til turen.
Og efter vi har været ude med vores bueskydning, så cykler vi til Marieløs Strand, hvor vi hopper en tur i havet. Derefter så cykler vi tilbage til Ovstrup Skov, hvor aftensmadhold 2, de sørger for aftensmad der. Efter vi har spist, så vil der være en aftenleg, som vi sørger for. Fredag morgen, der står vi tidligt op og løber en tur kl. 7.30. Derefter så vil der være morgenmad kl. 8.30, og når vi har spist, så pakker vi sammen og cykler mod Nykøbing Falster station. Afgangen fra Nykøbing Falster station er kl. 11.41, og vi har en ankomst på København Hovedbanegård kl. 13.15. Pris for turen hjem er 129 kroner med wildcard og 171 kroner uden wildcard. Så alt i alt, så bliver det 365 kroner minus mad og med rejse wildcard, og 492 kroner minus mad og rejse uden wildcard. Derudover så skal I også have jeres egen cykler med.